Adam og hans kvinde var nøgne, men de skammede sig ikke. Således startede menneskehedens historie 1. Mos 2,25. Alt var fryd og gammen. Vi levede i bekymringsløst fællesskab med vores gode skaber, med Gud, som intet ville lade os mangle. Kun advarede han os imod kundskabens hovmod. Vi måtte nøjes med at spise af livets træ for at arve evigt liv med ham. Men så kom synden ind i menneskenes verden. Vi lyttede til djævlen og lod os i tvivl, om Gud nu virkelig mente det, han havde sagt. Ved aftenstid hørte de Gud Herren gå rundt i haven. Da gemte Adam og hans kvinde sig for Gud Herren mellem havens træer. Gud Herren kaldte på Adam, "Hvor er du?" Og han svarede, "Jeg hørte dig i haven og blev bange, fordi jeg er nøgen, og så gemte jeg mig." 1 Mos 3,8-10. Se, hvad synden gjorde ved os. Vi fejlede og blev skamfulde. Vi blev bange for Gud, som havde skænket os alt og hinanden. Det frygteligste, som er kommet ind i verden, er fjendskabet imellem Gud og menneskene. Det ødelagde freden og glæden ved fællesskab mellem Gud og menneske. Men frelsesplanen, som Gud havde i tankerne fra før verden blev skabt, bliver præsenteret for os igennem hele den gamle skrift af profetiske og poetiske bøger i Bibelen. Kong David lærte igennem sit fald, sin synds erkendelse, syndsbekendelse og omvendelse, at fred med Gud stadig er en mulighed. Han lærte glæden at kende ved at vide om Guds kendskab til menneskers tanker, ord og handlinger. Han vidste, at menneskets nøgenhed ikke behøver at være skamfuld over for Gud. Herre, du renser mig og kender mig. Du ved, om jeg sidder eller står, på lang afstand er du klar over min tanke, du har rede på, om jeg går eller ligger, alle mine veje er du fortrolig med. Salme 139,1-3. Det er for underfuldt til, at jeg forstår det, det er så ophøjet, at jeg ikke fatter det. Hvor skulle jeg søge hen fra din ånd? Hvor skulle jeg flygte hen fra dit ansigt? Salme 139,6-7. Den samme åbenbaring fik den samaritanske kvinde ved brønden i Sykar. Hun oplevede, at Jesus afslørede hele hendes liv med de mange tidligere mænd. Men han viste hende også, at han er det levende vand, som renser for synd og som genetablerer den tabte fred med Gud. Mange samaritanere fra den by kom til tro på ham på grund af kvindens ord, da hun vidnede, han har fortalt mig alt, hvad jeg har gjort. Jos 4,39. Vi behøver heller ikke at leve i skam. Vi er gennemskuet, men vi har lov til at komme til Gud i Jesu navn og bekende vores synd for ham. Så bliver vi mødt af ham, der siger til os, kom til mig, alle I, som slider jer trætte og bærer tunge byrder, og jeg vil give jer hvile. Mat 11,28.